Jo alle sammen, der Harmon her, og i dag så vil jeg gerne snakke omkring Hydrocon 2016, men ikke kun det. Jeg vil også snakke omkring nogle andre ting her, blandt en ny kon, der er ved at op og stå, og en liste over kons, som jeg har lavet i Danmark. Der kommer længe ned i beskrivelsen til den, men der kommer en, et forklaring her lige om snart. Og til sidst selvfølgelig, så kommer der en kavalkade af clips, som jeg har sat sammen, som jeg håber, vi ser også. Og forhåbentlig så kommer der også nogle billeder frem, som I kan komme til at se, hvordan det ser ud til Hydrocon. Og her så vil jeg gerne starte med at sige, jamen tak til alle jer, som jeg måtte tage billeder af. Og tak til alle jer, som jeg måtte gerne kramme. Tak til alle jer, som jeg snakkede med. Tak til alle minionsne, som jeg også var en del af, som hjalp både deltagerne og hinanden. Og tak til overlordsne for at være mega flinke for os, mod os alle sammen. Og tak til arrangørerne for at sætte det hele op. Og tak til dem, som styrer hele Hydrocon. Og ja, tak til alle jer derude. Og tak især til jer, som har givet feedback, fordi at jeg synes personligt, at Hydrocon er blevet så meget bedre siden sidste år. Og det håber jeg også, at det kommer til at blive til næste år også. Og så vil jeg sige tak til Søren Michael, som satte Quiplash op for os alle sammen. Og det var mega fedt at se, fordi at der var kun 3 personer, og så var det, at det blev udvidet til 8 personer, og sådan meget flere, som så på, hvor vi spillede Quiplash, Jackbox Party Pack, tror jeg, den hedder. Og der er også Light Strikers, hvor vi spillede med laserpistoler, og vi spillede DDR. Der var Fenris, der var Warhammer 40K, der var rigtig mange andre ting. Magic the Gathering, og der er cosplay show, og der er dealerhallen, og jeg ved ikke hvad. Og der er sådan rigtig mange ting, som var samlet et sted, og det synes jeg er mega fedt ved Hydrocon. Fordi det ikke er et specialiseret kon, det er bare et nørdekon, hvor der er forskellige ting, som er samlet et sted. For eksempel også Oculus Rift og andre gaming ting. Og jeg er glad for, at Hydrocon det findes, fordi at jeg har savnet sådan en nørdekon umiddelbart, hvor det ikke har noget med comic at gøre, som ikke har bare noget med anime og manga at gøre. Men der er også for eksempel Geekcore, som også ligger i København, men det er sådan lidt langt væk herfra, fra Aalborg af, så det er fedt nok at se, at der er en i Herning også. Og nu vil jeg snakke omkring den liste, som jeg har lavet. Fordi jeg har lavet en liste over alle de forskellige anime og mange conventions, der er i Danmark. Heriblandt også Hydrocon og Geekcore for eksempel. Men der er også nogle andre små koner, som jeg synes, I burde tjekke ud. Som forhåbentlig inspirerer jer til at tage med til dem alle sammen. Fordi alle sammen er rigtig gode på hver sin måde. Så derfor så er der også kommet en ny kon i Aalborg, som hedder KitaCon. Som er arrangeret af Anime Kita-foreningen i Aalborg. Og det synes jeg, I burde tjekke ud, fordi at vi manglede nogle konst i Nordjylland, og jeg kommer jo fra Aalborg af, så det er lidt irriterende at tage over til København til en kon for eksempel. Så derfor så er det fedt at se en convention i Aalborg og i Nordjylland. Og nu har vi også KoyoCon i Midtjylland, og nu har vi også en kon i Sønderjylland, som er Herning, næsten i hvert fald. Så jeg synes, I burde tjekke hjemmesiden ud, og mange folk har nemlig efterspurgt en liste over de forskellige conventions, så tjek det ned i beskrivelsen. Og bagefter så vil jeg sige rigtig mange tak, fordi I har set mine videoer, og rigtig mange tak, fordi jeg har lyttet med. Og jeg håber, at I kommer til at være med til alle de conventions, der kommer her, i både nu og i fremtiden. Så vil jeg sige rigtig mange tak igen, og vi ses til næste gang. Pøs! Go! Det er next level Mario Kart, det her. Og man kan se, at blomsterbilen tager en hård føring. Ladbilen er mig. Jeg ved ikke, om det er grund af en syg spil, der er lidt... Og vi kører static igen. Og så kommer Thomas Han er heller ind. Nej! Men Kiki, du bliver overhættet! Eller inden han. Er det ikke bare 2 år? Jo. Han kan også lade det. Ej, han får da baghold. Han er død, han kan ikke mere. Ej, han tog en for en, han tog suicide episoden. Du er ikke suicide, det er skørt på. Du ser det. Det er derfor, jeg ikke ved, at jeg stod der. Nå! Jeg vidste, der kom nogen, så... Og der er stille sand igen, og så går de... Ej, han tager mod! Han tager cover, han løber igen! Ej, han fik dig! Han kan klare det! Han tager tilbage i sikkerhed. Yeah.
Bare gå mok nu. Og der er tøjde. Er der? Sådan der. Er du ud? Flere universer, der er til sig. Fyr de lokale mekanikere. Synes du i hvert fald fra hinanden? Ja, he's a doctor, not a mechanic. I have one screwdriver, and that's it. Lidt mere seriøst. Men fair nok, fair nok. Det er jo, hvad der sker. Og så sagde dengang, jeg så kammeratkagen herovre. Det ved jeg, jeg havde bare lyst til Napoleons kage. Ja, det har jeg altid. Ja, ja, man forklager det altid godt. Ja. Derfor bliver tyk. Ja, ja. Ja, ja. Men jeg ved ikke, om du ville præsentere den første? Jo, altså vi har jo haft den bedste craft. Altså den, der har lavet det bedste udstyr, synes vi. Mest kreativt i forhold til det, man har lavet. Og det er selvfølgelig super, super svært at vælge. Fordi ja. Se jer nu lige. Det er fantastisk. Ja. Så vi vil faktisk gerne... gerne have lov til at se som regn herovre. Ja! Yeah! Og jeg rækker dig sådan en lille fin gave, som følger fingrene og skal være hurtig til, inden at vi lukker. Så har vi den næste. Det er den mest originale karakter, kan man sige. Yes, vi vil gerne have vores værk ud. Ja. Du går bare op. Og der har vi selvfølgelig også en fin lille gave-billet. Og det næste, der tænkte vi, okay, vi skal have en kategori til den, der ligner mest den nu valgte karakter. Og der er nogle meget fantastiske eksempler. Men til sidst fandt vi, eller valgte vi, Big Hero 6. Baymaxen. Baymax. Og man kan se, at der er rigtig materialer, der er lavet af, fordi det havde varmt, kan jeg se. Der var det altid varme luft, der kom ud. Ja, varme luft. Det var egentlig det, vi lige havde her. Vi håber på, at I havde det sjovt og hyggeligt i lille stund her. Og tak fordi I gad lege. Tak fordi I gad lege med os. Woo! Jeg synes, at I skal give jer selv en hånd, fordi det var sjovt og kæmpe. Kom op her. Oh, sorry. Okay, jeg vil spørge jer om, hvad I synes om Con generelt nu. Fucking en stor, lækker fest. Ja. Det er virkelig hyggeligt, altså. Ja, det var. Mm. Og I har været med til det sidste år, var I ikke det, jo. Siger I? Hvordan var det? Hvordan var det i forhold til sidste år så? Det er større. Hvad? Mennesker i baggrunden og det hele. Ja, netop. Men det er stadigvæk meget afslappende. Man kan stadigvæk være sådan, man behøver sig ikke. Der er ikke sådan en stor pres på, ikke? Ja, der er ikke så meget stress. Det er super. Det er fantastisk. Super chill-con. Ja. Mm.